Hej, jeg hedder Erik Bak. Jeg er ekspert i blogging, men jeg elsker altså også at lave mad. Og lige nu står jeg i mit køkken, fordi jeg er meget frustreret over mit rugbrød. Det virker ikke. Det mislykkes. Jeg har holdt en lille pause fra det et stykke tid og har lavet et nyt softkernet rugbrød. Simpelthen for at holde min kone fra at gå ned i byen og købe noget rugbrød. Det kan jeg ikke holde ud at spise. Men så har jeg lavet det her rugbrød i stedet for. Nu må jeg gå lidt systematisk til værks. Det er jo et rugbrød bagt på surdej og med hvidøl, så åbenbart er det meget følsomt. Jeg har bagt det samme rugbrød i 3 år, og pludselig så falder det fra hinanden. Det krummer, og ja, vi får bare sådan en rugbrødskrumme bunke. Ikke i skiver, bare krummer. Svært at spise. Nå, men her har jeg altså lagt en dej. Den står og hæver. Jeg lavede den i går, så nu må vi se, om det virker. Forskellen er, at jeg her har puttet lidt mindre væske i, og så har jeg tænkt mig at give det kortere tid i ovnen, og se, om det får indflydelse. Jeg ved det ikke, jeg har store spørgsmålstegn. Her på siden har jeg tænkt mig at dokumentere, hvad det er, jeg laver, fordi jeg synes, der mangler lidt en god vejledning, der viser, hvorfor rugbrød det mislykkes. Især når man bager på surdej. De fleste rugbrødsopskrifter, jeg finder, er bagt på gær, og jeg er altså lidt stædig. Jeg vil gerne lave en surbrødsdej. Så jeg følger med her på bloggen, så håber jeg snart, at jeg finder ud af, hvordan man bager det helt perfekte rugbrød igen. Tak.